Jamen det var jo det, vores forældre synes jo, det var forfærdeligt. Det var jo en del af det. Hvis de havde synes, at det var godt, så tror jeg ikke, at det havde haft samme virkning. Det er, at forældregenerationen sagde, ej, det er forfærdeligt, ikke? Og som Torben Bille skriver i sin bog om Beatles, så skriver han, at han har fået den der singleplade i Love Me Do i julegave. Og anden juledag, så har han spillet den både juleaften og første juledag, og så siger hans mor ude i køkkenet, da han bliver ved at spille den for 27. gang, siger han, mormor tror heller ikke, de holder ret længe. Det var ligesom, hun var overhovedet i familien. Mormor siger, at det holder ikke ret længe.